Til politik, hvor Dansk Folkepartis nedtur fortsætter i en måling fra... Skal det frem til årsmødet? Nej, det gør jeg desværre ikke. I halvandet år har TV2 fulgt Dansk Folkepartis tidligere leder, Pia Kjærsgaard. Jeg synes, jeg har for mange ærgrelser fra den nuværende ledelses side. Få et unikt indblik i mennesket bag en af Danmarks mest succesfulde politikere. Fortalt over en periode, hvor hendes politiske livsprojekt kommer under maksimalt pres. Jeg prøver jo stadigvæk at være den, der har trukket mig noget tilbage. Ikke? Det er svært. Pia. Nu på TV2 Play.